Den første alkan, det er en butan, og det kan du se på grund af, at den har 4 C-atomer og 10 H-atomer. Og du kan altid finde H-atomerne, hvis du tager dine 4 C-atomer, så ganger du dem med 2, og så plusser du med 2, så det ikke er 10. Og hernede, der skal vi navngive den, og det gør vi først ved at finde hovedkæden, og den ligger her. Og der er 4 atomer, så 4 alkaner, og det kalder man en heptan. Og så på tredje CH, der ligger der en anden kæde, og det kalder man en etyl. Og du kalder den etyl, fordi at når det er en anden kæde, så skifter den navn fra A'en til yl. Og så ligger der en anden kæde herover, som så hedder propyl, fordi den ligger på nummer 4 herover. Så den kommer til at hedde 3-etyl 4-propylheptan. Yes. Så vil jeg snakke om forbrændingsreaktioner. Jeg vil starte med at afstemme den. Og her har vi så, på den her side, der har vi 4 C-atomer. Og så skal vi jo også have 4 C-atomer herover. Og der har vi kun en lige nu, så der sætter vi 4 foran. Det skal lige være et H. Skal jeg få en her. Yes, og så har vi jo 10 H-atomer. Og der er kun 2 herover. Så der skal vi have 5. Og så har vi, her har vi 8 O2 og 10. Så 8 O2 her på den her side, eller på den samme side, der har vi 8 herover, eller 8 O og oxygen og 5 oxygen herover. Yes. Og så det kan jo ikke helt gå op, det giver jo 13, og det skal være et lige tal, for det kan ikke være en halv, så vi bliver nødt til at gange det op. Så her kommer til at stå 8, og her kommer til at stå 10, og her kommer til at stå 2. Så der er 2 C4H10, og så skal der være, der skal være 26, nej, der skal være 13 O2, eller 13 ilt, og så bliver det til, og på den anden side der er så 8 CO2-molekyler og 10 vandmolekyler. Ja, og så det er en fuldstændig forbrænding, fordi at der kommer CO2 i stedet for CO, og CO2 det kan man ikke se, så det bliver en fuldstændig forbrænding, og flammen den bliver blå. Og ved en ufuldstændig forbrænding, der kommer der sod, og flammen den bliver, og CO, det står så på sod, og flammen den bliver rød. Og ved en fuldstændig, så skal vi også, afstemme den fuldstændige forbrænding. Ufuldstændig forbrænding hedder det. Og her skal vi få til at passe med, at der er 4 C her, og der er kun 1, så der skal stå 4 her til at starte med. Og der er 10 H-atomer herover, og der er 2, så der skal 5 foran. Og så har vi 4 O og 5 O, så det bliver 9. What the fuck? Ja. Så her der kommer til at være 4 og 9 år, og så det kan jo ikke gå op, hvis man dividerer det med 2 her. Så vi skal gange det helt op igen med 2, så det bliver et lige tal i yes. Så bliver det til 9. Og det er forbrændingerne for flaskegas, som består af butan. Og det der CH, eller C4H10, det er så butan. Yes. Og man skal, for at lave en forbrænding, der skal man bruge ilt. Og så bliver det lavet til enten
CO2, koldioxid eller sod, som er CO. Isomeri, det er egentlig det samme, det betyder det samme sådan, hvad det hedder, stof, eller ikke samme opbygning, bare på, ja, bare den er anderledes, og den får andre egenskaber. Og her, der har vi så, der har vi butan, og hernede, der har vi 2 metyl propan. Og det er egentlig, der har jo lige mange C-atomer, men forskellen på det er, at den får en sidekæde, så den får et andet kogepunkt og andet smeltepunkt, så den får en anden, så den får andre egenskaber. Og så er der alkaner og alkener. Og forskellen på alkaner og alkener, det er, at alkaner, de har enkeltbindinger, hvor alkener, de har dobbeltbindinger. Og de har 2 forskellige små smelte- og kogepunkter. De er uopløselige i vand. Alkener, ja. Yes. Og de er let at omdanne til helt nye organiske stoffer. Og alkaner, de kan brænde. Og det bruges til... Og alkanen fremstilles gennem crackling-processen på olieraffinerier. Og det bruges til plastik og modning af frugter.